Goddag og velkommen til første arbejdsdag på Kærlighed ved Første Hik, The Musical. Inde som blot, samlet igen efter 20 år til et lille promo-tv-spot shoot. Den allerførste gang, de allerførste ord, den allerførste sang, den sætter dybe. Men hvis vi nu går ind i gang, så kan vi jo hilse på nogle af de andre medvirkende. Så kan vi lige høre, om de glæder sig. Det gør jeg i hvert fald. Carl, han ser jo stadig lige så ung ud, som han altid har gjort. Så er der altså en helt ny mand på holdet. Tidligere topmodel Oliver, han er jo dygtigst til at danse og synge, og derfor har vi inviteret med i det her musical. Jeg har ingen tone i det. Så hvad skal du lave i den her forestilling? Kan du overhovedet synge? Men kan du prøve at synge en rigtig sang? Ja. Tak til Oliver. Det er fordi, at jeg hørte, at Sofie Kalka, ja. Hun er ret nice. Ja, ups. Hej, Sofie. Boom, boom, boom. Here we go again. Og det er et nummer, vi håber kommer med i forestillingen, men det er jo sådan, man ikke ved endnu. Håber du lige fra starten, at det vil være mig, der fik rollen? Ja. Og så er det jo noget med musical, det er det, de unge vil have, ikke? Det er jo. Det er det, de unge vil have. Men nu må vi se, om det er det, de unge vil have. Jeg følger jo ikke helt med. Du kan jo spørge. I got the moves, baby. I got the moves like Jagger. Hallo. Her har vi Robert. Hvad skal der i hovedet på en ung Anja? Det er bare Victor. Det er Victor? Det er Victor all over. Og også lidt Oliver Bjerg. Lad os prøve at gå ind og se, hvad de har gang i herinde, uden at forstyrre dem alt for meget. Det Sofie har i hånd, det er en levende fuglelæderkop, som vi har fået importeret fra Nicaragua, hvis det er altså et land. Vi ses til oktober. Vi ses der. Eller måske lidt før, når der er premiere. Vi ses snart.